Hardstylers.dk præsenterer Scantrax SWAT Tour. Fredag den 4. september kan du opleve den største hardstyle lineup i Danmark i Musikhuset Posten i Odense. Kom og oplev The Prophets, Brennan Hearts, Scope DJ, Wildstyles og mange andre af de tunge drenge. Scantrax SWAT Tour i Musikhuset Posten i Odense fredag den 4. september. Køb din billet i Fona eller på billetlun.dk. Få mere info på hardstylers.dk.